Hvad siger vågen? Hvad siger vågen? Ja, det gør han også. Ja, så skal du lige have en kiks her, det skal du. Ja, jeg skal lige sætte på den her op til Lunde. Ja, sådan ja. High five! High five! Ja, det var godt. Hvad siger vågen? Ja. Det var godt. High five! High five! High five! Dygtig! Det var godt. Ja, skål, du er dygtig, du. Skål. Jeg har rødret. Det var Esmeralda. Så er du lige der, Esmeralda. Ja. Ja. Lige at se. Det sidder der og laver, ikke også, ja? Ja. Skal du også have lov lige at have en guf? Så forsvandt du lige ud af billedet. Uit.